klipper motiver med drømme og saks. Papirsilhouetter er den fineste slags. Her er et af min far og min mor, de som gav mig til denne jord. Kærlige kys og en duft af jasmin, altid solskin og sødeste min. Livet er langt, lykken er kort, salig er den, der så giver det bort. Her er et af min bedste ven, utallige klip går igen og igen. Et aldrig færdigt eller fuldendt motiv, sort silhuet af kvinden i mit liv. Livet er langt, lykken er kort, salig er den, der tør give det bort. Når nu min verden bliver kold og forladt, finder jeg trøst i min kæreste skat. Klipper motiver med drømme og saks. Papir